Det her det er en kort gennemgang af Gert Hofstedes løgdiagram. Hvis man gerne vil sammenligne kulturer i forskellige lande, så kan man anvende Gert Hofstedes løgdiagram. Med det her diagram, der viser Hofstede, at et menneskes kulturelle handlinger, altså det man gør til hverdag, det er styret af nogle helt grundlæggende værdier, som deles inden for den her kultur. Det kan for eksempel være dansk kultur. De her værdier, det er ikke nogen, vi kan se til hverdag. Det er ikke nogen, vi taler så meget om. Man kan sige, at de er en slags ubevidst kompas. De fortæller os, hvad der er rigtigt og forkert inden for vores kultur. Det er heller ikke noget, vi sådan går og lægger mærke til, men som vi skal se lige om lidt, så påvirker de vores opførsel alligevel. Når man skal bruge det her diagram, så skal man have et vist kendskab til de kulturer, man gerne vil analysere, fordi ellers kan man nemt komme til at misforstå de forskellige kulturelle praksiser inden for den kultur, man arbejder med. Løgdiagrammet, det ser sådan her ud. Det er rundt, det har forskellige lag, ligesom et løg. Der er navnet. Jeg starter med den yderste ring, som er symboler. Symboler, det er den måde, vi kommunikerer på, den måde, vi taler sammen. Det er den måde, vi klæder os på. Det er også statussymboler. Det kan fx være et flot hjem, eller en fed bil, eller noget i den stil. Det er også forskellige høflighedsgestus. Det er for eksempel også symbolniveauet, der fortæller os, at når vi kommer til vores farmors 80-års fødselsdag, så vil det være en god idé at gå rundt og give hånd, i stedet for at gnide næser, eller kysse kinder, eller andet i den stil, som de gør i andre kulturer. Vi ved, at vi forventer at give hånd, så det gør vi. Og de her, de er jo ikke umiddelbart synlige i det daglige, men når vi møder nogen, der ikke mestrer dem, for eksempel hvis vi møder en, der ikke vil give hånd til farmors 80-års fødselsdag, så lægger vi mærke til det, fordi der er en person, der tydeligvis er anderledes end vi er. Det næste lag, det er heltelaget. Kulturelle helte, det er personer med træk, som er vigtige inden for kulturen. Man kan sige, at de personificerer de fælles kulturelle værdier. Et eksempel på en helt inden for dansk kultur, det kan være kronprins Frederik. De fleste er nok enige om, at kronprins Frederik han har et image som en udadvendt og aktiv og imødekommende person. Han fremstår også som et familiemenneske, og samtidig er han et symbol på vores fællesskab. Så på den måde er han nærmest en personificering af nogle værdier, som er vigtige i Danmark. Så kommer vi til ritualniveauet. Ritualer, det er gentagne handlinger, som er vigtige for os. De har ikke nødvendigvis den store betydning som sådan, men de er alligevel vigtige, fordi de viser, at vi er en del af et kulturelt fællesskab. Et eksempel på et ritual, det kunne være, hvis man er til fodboldkamp, at man så rejser sig og synger, der er et yndigt land, inden de giver sig til at spille. Fordi vi er en del af den her kultur, så ved vi instinktivt, at når der er et yndigt land, den går i gang, jamen så skal vi rejse os og synge med. De her 3 niveauer, symboler, helte og ritualer, de udgør tilsammen den kulturelle praksis. Og ved at undersøge dem, så kan vi komme ind til kernen af kulturen. Det er de grundlæggende kulturelle værdier, og det er dem, vi er interesseret i, når vi snakker om kultur.